Inde i Københavns centrum, i en parallelgade til Strøget, ligger butikken Farups Cigarer. Farups Cigarer specialiserer sig i at sælge tegneserier, mangabøger og de såkaldte graphic novels. Butikken er inddelt i 2 etager. Første sal er dedikeret til tegneserier. Her kan man blandt andet finde et stort udvalg af brugte tegneseriehæfter, samt masser af velkendte titler, som Tintin, Sten og Stoffer, og så kan man selvfølgelig købe brugte Anders Sandblade. Kælderen huser et stort udvalg af graphic novels, mangabøger, superhelte tegneserier og fantasy-litteratur. Mange af titlerne er på engelsk. Graphic novel er betegnelsen for en længere tegneseriefortælling med en sammenhængende historie. En tegnet roman. Flere grafiske romaner er blevet filmatiseret. Begrebet bruges desuden i en bredere betydning om litterære, kunstneriske eller seriøse tegneserier i modsætning til børnetegneserier. Altså, jeg er virkelig glad for Farups Cigarer, fordi de har alle de her mangaer og animerer, som du ikke kan få andre steder, her i landet i hvert fald. Du får nogle ganske få på dansk. Jeg arbejder selv i boghandel, men det er stort set umuligt at få dem bestilt hjem og så videre. Så det synes jeg er rigtig fedt. På hylderne finder man velkendte titler. Og mindre velkendte.
Det er en fed butik, fordi de har flere forskellige comics til alle mulige smage. Og det hele er, man kan vælge mellem dansk og engelsk, og jeg synes, det var super fedt. Hvor mange varer har det, og hvor mange ting kan man bruge her til at vælge noget, så kan man efter man drømme om det, ikke? Ja. Et fantastisk tiltag er, at forlagene inden for de seneste par år er begyndt at genoptrykke gamle tegneserier i store samlebind af høj kvalitet. Så, og smart, man kan ikke komme i dialog med dem jo. Okay, go. Og deres nummer hedder Here It Goes Again. Faos Cigar er et sandt skattekammer af fantastisk læsning. Og hvis bøgerne ikke rækker, så findes der også et stort udvalg af merchandise. Faos Cigar er et besøg værd, både for børn og voksne.